bank. Bare så lander jeg i min egen granat, og så bagefter så står der en mob. Jeg kører kugler på. Ja. Så er det bare lige det hele, eller? Jamen det er da fordi, at han, den er meget, han har stjålet fra. Kan du se det på nogen måde end, udover at du kan se, hvad der er der i? Ah, nej, det gør jeg ikke. Og Matt dog, han er altid hurtigt, han sluger det hele. Jeg faldt lige igennem gulvet. Nu bliver jeg sikkert banet, fordi tror, at det er... Når han spiller her, Anders. Han er inde mod dig. Godt, Empyrus. Gennem video af. One shot. What the fuck? Just fell to the floor and... Yeah, no problem. Yeah, see you later.